Førstehjælpskursus til Chris på chokoladefabrikken. Det her er en pre-case til illustration af det pædagogiske univers. Vi har her tre aktører, og det er så Chris' chef, som også er sikkerhedschef på chokoladefabrikken. Han aftaler med Chris, der er sikkerhedsrepræsentant, at der skal holdes et førstehjælpskursus på chokoladefabrikken for at sikre en hurtig håndtering, når en medarbejder ved et uheld bliver overtrukket. Så hyrer man så en underviser, det er ham den blå her, fra førstehjælpsfirmaet Antishock, som skal undervise chokoladefabrikkens medarbejdere, det er dem vi har her, for at sikre en hurtig og vellykket skadeshåndtering, når en medarbejder ved et uheld bliver overtrukket. Det er altså noget, der kan ske på en chokoladefabrik, hvor man laver marcipanbrød og så videre, at der kan en medarbejder ved et uheld komme ind på det samlede bånd og ligge og blive forvekslet med et marcipanbrød og så blive overtrukket med chokolade. Og det er selvfølgelig på en måde lidt charmerende, men det kan også være lidt varmt, og man kan få... Altså, huden kan ikke så godt ånde med alt det der chokolade omkring sig, så derfor har man altså en vis politik om at få taget affære der, når det sker. Og her har vi så de tre, her det er så Chris, den forreste der, og nogle af hans kollegaer, som skal have det her kursus. Og det er så, det er jo så Antishock, medarbejderen, eller konsulenten herover, underviseren, som skal undervise dem i, hvordan de kan håndtere den situation af, at der er en af dem, der bliver overtrukket. Det gør de så ved simpelthen at på skift og lade sig med vilje overtrække, for derfor at kunne blive slikket helt chokoladefri af kollegerne efter anvisning fra Antishocks undervisere. Og det her det er så en lille præ-case, der skal prøve at illustrere de tre aktører, som findes i det pædagogiske univers. Det er så chefen her, det er ham, man kalder sponsor, og så er der så en underviser, og så er der nogle elever, eller deltagere, eller studerende, hvad man nu kalder det. Og inde i midten her, der har vi så noget, der kan muligt ske, men som ikke altid sker. Det er ligesom, der kan komme en aha-oplevelse, en særlig illuminering af den situation, man er i her, hvor man får, måske kunne man sige her, at man får den gyldne mandel, hvis det lykkes, og får det her til at spille sammen. Det er altså sådan ligesom en break case, for at man kan forestille sig at forstå, hvad det er for et univers, som den her præsentation, det pædagogiske univers, den er altså fra den 19. september 2001, og blev lavet i forbindelse med min deltagelse på, eller ja, noget der hed det pædagogiske kørekort, hvor der så var en af de blokke der, hvor man så selv skulle lave noget undervisningsmateriale, som man skulle undervise nogle andre i, og det gjorde jeg så med den her præsentation. Nu går vi så videre til den teoretiske del, som bygger oven på den her case. Her har vi så en mere stiliseret udgave af det pædagogiske univers. Vi har altså igen sponsor her, så har vi underviser, og så har vi eleverne herovre. Og det er så det, der også bliver kaldt the possible win, win, win. Fordi hvis man er heldig, så vinder alle de her tre aktører noget igennem det her samarbejde. Sponsor, han eller hun, får realiseret nogle forhåbninger, eller nogle ønsker, eller nogle målsætninger, om hvorledes at eleverne skal bibringes færdigheder, kundskaber og så videre. Og underviseren får realiseret sig selv, kan man sige, ved at være grebet af sit fag og sit kald og så videre, og lykkes med at bruge sine pædagogiske og didaktiske kundskaber og færdigheder, navnlig
til at bibringe eleverne det, som sponsor gerne vil have, at de skal bibringes. Og det kan så ske igennem nogle magiske glimt, som kan opstå her i midten. Og derfor kaldes den her model også de tre, måske fire. Det stammer også fra min far, Knud Lunds titulering eller reference til Alexandre Dumas' berømte roman om de tre musketerer. Fordi det er jo ligesom tre til at starte med. Og så er det så, D'Artagnan, han kommer op fra Gascogne og kommer ind og har den vitalitet og den magiske mystik, som gør, at han ligesom kan få nogle ting til at ske. Og det er så rigtig spændende, at det så kan lade sig gøre. Det vil sige, at der er altså tre som udgangspunkt, og så kan der altså vist i heldigste fald opstå en fjerde i midten, som kan være det, den magi, den synergi, som opstår, når de her tre arbejder sammen. På næste dias har vi her, hvad de tre aktører hver især har og bidrage med, altså, eller investere. Og der kan vi sige, at sponsor har jo så den næring. Sponsor investerer i rammer og indhold, økonomisk bidrag, her kaldet næring. Og så har vi så underviseren her, der investerer sit eksistentielle virke, her kaldet væring, i bedste fald set som et kald. Og så er der eleverne her, der jo skal tage ansvar for deres egen læring, som vi hører så meget om. De bidrager med engagement, eftertænksomhed og ihærdighed til sammen kaldet læring. Og når de her tre, aktiver bliver puttet ind i det fælles rum her, så kan der i det heldigste fald ske det, at der er ligesom nogle 10 ører, der falder. Altså der er nogle pointer, som bliver forløst. Det kommer vi til. Så det her, det er så lige en form for, den hedder den første pointe, det er altså, at det, der bliver lavet om her, altså investeringen og aftalen, det er altså, at man hver især bidrager, sponsorer bidrager med næring, undervisere bidrager med væring, og eleverne bidrager med læring. Så er der så et dias her, som fortæller om, hvad de leverer, hvad de vitaliserer, hvad de skaber og fornyer, hvad de ligesom får til at bevæge sig i det samarbejde, som bliver etableret i det pædagogiske univers. Og det, som sponsor ligesom bidrager med, det er altså nogle holdninger. Sponsor vitaliserer sine holdninger ved at nære sit mål og evaluere på indsats og resultat. Så har vi så undervisere, som er mere sådan forstandsorienteret. Man kan sige, at måske sponsor er lidt mere sådan hjertedrevet, mens at undervisere er lidt mere forstandsdrevet. Underviser vitaliserer sin viden ved at bringe den i spil og ved at integrere elevernes respons. Og her har vi så eleverne herovre. De kommer altså så med færdigheder. Det er det, som de skal præstere og det, de skal producere. Det, de skal frembringe i sig selv, ved at de tager hånd om deres egen læring. Man siger, at eleverne erhverver sig nye færdigheder oven på de færdigheder, som de har i forvejen. Og igen, så har vi altså i midten her, de her magiske morgelse glimt, som kan opstå, når ligesom som prikken over et i, når tingene de bare altså kører musisk og magisk, brillant, så kan der altså ligesom komme sådan noget ekstra. Det er altså D'Artagnan, der kommer på banen her. Ikke? Vi kører videre. Og her har vi så en anden pointe. Det er altså, hvad der bliver vitaliseret, hvad der bliver leveret. Og det er jo så altså imellem sponsor og underviser, der prøver sponsor at kommunikere nogle holdninger, som han gerne, eller hun gerne vil indbyde underviseren til at tage ind i sit hjerte, og underviseren tager det så
fra hjertet op i forstanden og giver det som viden til eleverne. Og de øver sig så på forskellige vis og opnår herved færdigheder, og det er sådan noget, de så kan melde tilbage til sponsor. Vi har altså nu i stand til, vi har taget et kørekort for eksempel, eller at vi har lært, hvordan vi skal slikke hinanden chokoladefri, hvis der er nogen, der bliver overtrukket på, hos Chris og chokoladefabrikken, så har vi altså nu nogle evner, vi har nogle kapabiliteter, der gør, at vi kan håndtere den situation, så vi har ligesom realiseret den forhåbning, det ønske, den målsætning, som sponsor i udgangspunktet har ladet sig bevæge af ønsket om. Vi går lige videre igen. Så har vi så de her pointer, ikke også? Og det er jo, altså, det er jo simpelthen så spændende med dem. Og der har jeg så åbenbart haft noget kildehenvisning her. Bjarne Herskin og Arne Stentoff, kan jeg huske, var vores lærer på det pædagogiske kørekort. Han har så åbenbart arbejdet sammen med en, der hedder Bjarne Herskin, som havde prøvet at se, hvad er der af beskrivelseskvaliteter ved en pointe, som altså er en vitamin, kan man sige, en særlig erkendelse med en sådan billedmæssig eller anekdotisk fortællekraft, at man kan huske den lang tid efter. Og det kan så altså så være nogle grundantagelser og noget med sammenhæng. Det er altså det, der ligesom svarer til holdningssporet her mellem sponsor som undervisning, som ikke lige er med her. Så har vi altså så her, der har vi så princip og sammenligning. Det er altså det forstandsmæssige, som går imellem med underviseren og eleverne her. Og så konklusion og konsekvens, det er altså ligesom det, som eleverne leverer tilbage til sponsor. Og dermed fuldender ringen, sådan at man kan sige, at sponsor får opfyldt det ønske, som han har, eller hun har valgt at investere noget økonomi i at få komme til at lykkes med. Her har vi så også noget med præcisering og elevering, og det var sådan lidt også lidt med leg med ord. Det er jo sådan, kan man sige, elevering, det er jo sådan e-learning og så videre, der, ikke? Og så elevering, det går lidt også på eleverne, altså det, som de sådan leverer der, og så elevering, det går jo også på, at man kan ligesom blive løftet, ligesom i en elevator. Vi går lige videre. Og hvad de realiserer og får ud af det, det er så det tredje niveau, kan man sige, hvor de to første er, hvad de kommer ind i det, og hvad de så leverer af proces, deltagelse, og så er det så resultatet, vi kommer til nu. Og der har vi så sponsors ideelle belønning, er, at undervisere og elever accepterer sponsors mål, og tilsammen formår at levere det ønskede resultat. Ja, det vil sige, at altså, han har et mål, og så går han efter en accept hos underviseren, som er blå, og så får han et resultat hos eleverne, som er gule. Og underviseren her sparer sin viden, vitaliserer sit kald og erhverver sit udkomme. Og vitaliteten, det er altså det, som er i hjertet. Det er det, som underviseren brænder for. Og så sparer han sin viden, det vil sige, at han ligesom bliver klogere ved at få spørgsmål til det, og også måske bringe det i overvejelse i forhold til det mål og den vitalitet, han har, som, eller hun har som underviser. Og på den måde kommer underviseren ind i form for positiv spiral, hvor man ligesom kører op og bliver mere og mere velkvalificeret. Eleverne, de har så viden og holdninger og færdigheder, og det er så det, som de får ud af det som bonus ved os selv at levere noget arbejdsindsatser og noget flid, interesse, engagement osv. Og der har vi så den tredje pointe her, hvor vi har realisering, status, altså hvad er det, som der kom ud af det hele i bedste fald, og det er altså så for sponsors vedkommende,
de her ting, vi nævnte. Mål, accept og resultat, og for undervisers vedkommende vitalitet, sparring, og så kan vedkommende så også betale sin husleje, fordi der kommer et udkomme ud af det. Det er jo så den eneste, der kan betale husleje med det, der sker her. Til gengæld er underviserne jo så ligesom lidt service-minded i forhold til sponsorer og i forhold til eleverne, fordi at underviseren får betalt sin husleje, og dermed er vedkommende også interesseret i at yde en indsats, som gør, at de to andre aktører bliver forløst med det, som de er optaget af. Og så har vi så de tre elever, der får altså viden og holdninger og færdigheder ud af det. Til sidst er der sådan en lille matrix her, hvor vi kan se, at sponsorer investerer, så vi har altså, kan man sige, de her tre faser, milestones. Det første, det er, hvad man går ind med, og det tredje, det er så, hvad man leverer undervejs i undervisningsforløbet, og det sidste, det er så, hvad man har fået ud af det i bedste fald. Og der har vi altså aftalen her, og investeringen, og det, man bidrager med, det er altså næring, væring og læring. Det er meget sødt, det rimer. Og så er der, hvad man så leverer undervejs. Det er så der, hvor sponsorer ligesom har nogle holdninger, som går ind og kan gennemsyre og præge forløbet, og underviseren kan så også lade sig præge de holdninger, men primært er det vedkommendes viden og forstandighed, som gør, at vedkommende kan blive en god underviser. Og så har vi så de tre små elever her. De er i forløbet her så i interaktion omkring viden og holdninger, og navnlig er det altså de som færdigheder, som de skal stile mod og erhverve sig. De skal for eksempel lære at kunne bruge et Excel-regneark. Det skal man vist nu om stunder. Og det er jo fint nok, hvis man har lidt viden om, hvordan de der formler og sådan noget, der fungerer, og man har en holdning til, at man ikke skal overdrive alt for meget, eller alt for fixeret på sådan noget der, så videre. Men det er altså primært, om man kan bruge det der Excel-regneark, hvis det er det, som kurset går ud på. Så har vi her altså realiseringen, der har vi så altså hos sponsor, der har vi mål, accept og resultater. Det er altså den rækkefølge, som ideelt set tingene udvikler sig for sponsor igennem. Og vi har så underviseren, som får vitaliseret sig selv og sit fag, og får betalt sin husleje, og så undervejs også bliver sparet, sådan, både i forhold til eleverne og i forhold til sponsor, så vedkommende ligesom spiraliserer sig selv opad, i en højere kompetence og kapabilitet osv. Og så har vi endelig nederst her det, som er frugten af det hele, det er altså, at eleverne, de kommer ud med noget, som de ikke havde, da de startede. De har nemlig nu fået input til at kunne danne sig nogle holdninger. Ikke alt for firkantede, dikteret fra sponsor eller fra underviseren, men sådan ligesom lidt sådan inspireret til at mærke efter, hvor er mit eget hjerte, hvad brænder jeg for i forhold til det emne her. Og så viden om, hvordan man gør det, og så nogle færdigheder. Jeg tror, det var det. Jeg siger tak, fordi du var med. Hej.